Jeg hedder Helene Palbo, og jeg er børne- og klasseleder på Hellerup Tolmskolen. Og vi har arbejdet med ordstrømmen i 3 år, og er super glade for det. Ja, jeg hedder Charlotte Løge, og jeg er børne- og klasseleder i 0. dag her på Hellerup Skolen, og jeg har også arbejdet med ordstrømmen i 3 år. Ordstrømmen kan, som andet materiale for eksempel ikke kan, det er, at det kan få de børn med, som hvis man for eksempel har svært ved alfabetet, kan man sagtens være med til ordstrøm alligevel og lære lydene. Så fanger de elever, som kan have det svært. Der er nogle elever, som vil lære det ligegyldigt hvad, men det her samler ligesom de børn op, som har rigtig svært ved det. Altså børnene kan rigtig godt lide noget, der er anderledes, og noget, som de ikke er vant til at lave. Og de kan også selvfølgelig også godt lide det genkendeligt, men når vi har musik, så er det nogle andre ting, vi laver, og så bliver de enormt glade. Børn kan rigtig godt lide børn. Alle børn kan godt lide at synge og bevæge sig og lave rimer, ramser og alle de der ting, vi laver. Og så de er bare glade, og glade børn lærer bare bedre, end når man ikke er klar. Så det er det, jeg synes, ordstrømmen kan rigtig meget. Det giver rigtig glade børn. De elsker det. Jamen, børn skal jo lære på mange måder, og det her system supplerer rigtig godt de børn, som skal føle og afprøve, ikke kun sidde med bøgerne og skrive. Så derfor får vi nogle af de børn med, som måske vil have lidt sværere ved det. Og så i forhold til den måde, vi arbejder her, så bruger vi jo håndfonemer, og det gør det her. Ordstrømmen også arbejder også rigtig meget med håndfonemer. Så der er også noget genkendeligt i det for dem.